Hvad er nu næste skridt for landets politikere i forhold til at fastholde de unge i deres uddannelser? Jamen, som SF'er er jeg jo rigtig optaget af, at flere unge får en uddannelse, og det er rigtig vigtigt, at vi får fastholdt dem, som kommer ind i vores uddannelsessystem, fordi frafaldet er for højt nogle steder. Uddannelse er nøglen til et mere vellykket liv. Det er en del af at blive en del af fællesskabet. Så jeg vil tage de her anbefalinger med mig til Christiansborg, og vi kommer jo til både at lave erhvervsskolereform, men vi har samtidig også nogle socialpolitiske målsætninger om, at flere udsatte unge skal have en uddannelse. Så jeg vil bruge de her anbefalinger, jeg har fået med i dag, som indspark i de debatter, der kommer. Der er jo gjort en række erfaringer i Hold Fast-projektet. Hvordan vil de komme til at indgå i det arbejde, du skitserer? Noget af det, jeg synes er mest spændende og egentlig også meget indlysende, er, at mentorordninger virker. Det ved vi fra andre steder, men de erfaringer, man har gjort med det i de her projekter, er, at sådan en mentor skal kunne gå på tværs af alle uddannelsessystemer. De skal kunne følge den unge, og det ligger godt i tråd med, hvad man for eksempel gør på det sociale område, hvor man har en kontaktperson, der følger en, så man ikke skal starte forfra. Det synes jeg er en spændende anbefaling, og den vil jeg tage med mig videre og se, hvordan jeg kan arbejde videre med den.